Velkommen til Gedser og Gedserøde. Oplev de skønne kyster, den frie natur og de spændende attraktioner i et tempo, der passer dig. Gedserøde er Danmarks og Skandinaviens sydligste punkt. Et historisk hotspot, både inden for kulturhistorie og naturhistorie. Træd ind i en spændende verden af geologi. En rejse til fortiden med rav, mineraler og fossiler i verdensklasse. En verden under overfladen. På det Sorte Geomuseum er der plads til hele familien, ligesom på vores 2 havne og flere badestrande med aktiviteter og smukke oplevelser. I Gedser og omegn er du altid tæt på flere muligheder for mad og drikke, fra bagerier til hyggelige caféer og andre gode tilbud. Besøg for eksempel Købmandsgården og nyd en god frokost med klassiske retter samt øl og vin fra eget bryghus. Brugsen er byens samlingspunkt til indkøb, et hurtigt måltid eller en kaffe to go. Oplev de imponerende Scandlines-færger, der bringer gæster fra nær og fjern. På Gedser Torv finder du flere gratis aktiviteter og Toldcaféen, en social café, der giver meningsfyldt indhold til unges hverdag. På Fiskerihavnen sælger og serverer det populære Gedser Røgeri lækre maritime delikatesser, og restaurant Bramgåsen ligger smukt placeret på Gedser Marina. Her serveres mad af høj kvalitet, lavet fra bunden og med omtanke, som du kan nyde med udsigt til Skandinaviens sydligste marina, med Østersøen som baggrund. Gedser byder på mange oplevelser, attraktioner og kultur for store og små. Områdets 2 kirker byder på ro og unikke historier. Blandt andet historien om den tomme kiste. Gedser er anlagt som etatsby med færger og tog. Derfor er Jernbanemuseet Gedser Remise en vigtig del af Gedsers DNA og bestemt et besøg værd. Et arbejdende museum med imponerende lokomotiver, men også et sted, hvor du kan møde Olsenbanden og det gule palæ med effekter fra filmene. På Fiskerihavnen oplever du redningsstationen og lodsbådene, ofte med trafik ind og ud af havnen. De erhvervsdrivende i byen sikrer et levende og arbejdende lokalsamfund med flere handlemuligheder og daglig aktivitet. Gedser byder også på flere aktive oplevelser. Gedsers shelter og teltplads benyttes af mange til en overnatning eller flere. Med udsigt til bølgeskulp i Østersøen og gode faciliteter får du her en helt unik oplevelse tæt på Gedserøde. Nyd den fantastiske udsigt fra vandtårnet, færgen, havnen, vindmølleparken og hele etatsbyen ses smukt heroppefra. Ved Gedser Idræts- og Medborgerhus kan du booke en paddelbane eller benytte nogle af de andre gratis aktiviteter. Den velbesøgte Gedsby Mølle med loppemarked og blandt andet minigolf ligger kort afstand fra Gedser. Langs det nær 18 km lange Falsterske dige venter smukke badestrande og en unik vandre- og cykelsti langs Falsters østkyst. Her begynder Danmark. Her finder du ro, udsigt og nærvær. Oplev Gedser. Gør det til din helt egen fortælling.